Jeg har svedigt og venter på Arne. Så Jørgen, det er her, 9. rækkes sæde 12. Sæt dig ned, Jørgen. Jeg er et menneske. En jagttager. En filmskaber. Jeg står midt i biografen. Filmens tempel. Ja, det er fint, Jørgen. Men prøv at høre. Sæt dig ned. Jeg sætter mig. Placerer mig i sædet. Det er en ny biograf. Med sæder, man kan læne sig tilbage i. Og små praktiske holdere til kaffe eller sodavand. Ja, Jørgen, det er fint. Her er din kaffe. Værsgo. Vil du have popcorn? Popcorn. Stammer oprindeligt fra indianerne i Amerika. Først i 1492 kom de med Christoffer Columbus til Europa. Christoffer Columbus, som i 1487... Ja, tak, Jørgen. Ham må vi høre om senere. Nu skal du bare se filmen og være stille. Jeg er en filmskaber i biografen. Et paradoks. Et skræmmende faktum. Filmen er i gang. Men hvad er det for en film? Jørgen, er det Bergman, Truffaut, Chabrol, Bunuel, Godard, Fellini, Hitchcock, Trier, Scorsese, Polanski, eller mig selv? Nej, det er det altså ikke, Jørgen. Det er Arn 2. Arn. Tempelriddernes svar på Eddie Mersch, Bernard Hinault, Laurent Fignon. Shh, Jørgen, nu skal der altså være stille og se filmen. Ellers må vi tage tilbage til Haiti. Haiti. Et land beliggende på den vestlige tredjedel af øen Hispaniola i det karibiske hav. En tidligere fransk koloni. Fint, godt. Okay, Jørgen, kom, rejs dig op, så følger jeg dig ud i lufthavnen. Ja, du kan ikke sidde og tale inde i biografen. Ja, kom nu, Jørgen, ud med dig. Lufthavnen. Et ingenmandsland. En verden fyldt af forventninger, tvivl, afsavn, afmagt. En verden, men ikke en rigtig verden. Ah, for helvede, altså, Jørgen, jeg orker det. Hvor skulle han nu hen?